Hvor er det der tang, det kommer ind udefra, ser det ud til, hva'? Hvad? Det ser ud til, det der tang kommer ind udefra. Ja. Yes! Okay. Er der nettet? Nej! Ja, ja. En lille en. Ja. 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 Bare lige være lidt større. Nej, det er første mærke i dag, ja. Jeg fiskede et par timer i dag. I dag, I kan se, at strømmen kommer ind der, udefra. Ind og rammer her. Der er meget skidt, men så er der også tit, der er fisk. Så... Jo, tak. God tur. Skal jeg lige lidt længere. Med meget tang. Så man kan fiske den under tangen. Så man kan fiske under tangen på den her. Jeg skal lige selvfølgelig lige sikre sig, at der ikke er tang på i starten, og lige vifte på gangen der, ellers så går den lige under tankbælterne der. Altså, der er store klatter selvfølgelig, ikke? Men